alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Som I kan se på titlen, så bliver det her ikke den vildeste, sjoveste, sindssygeste video. Men det bliver altså bare en snakkevideo, hvor at jeg kommer til at snakke om nogle forskellige ting, som I nok har bemærket. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe ind i videoen. Så velkommen til den her video. Åh nej. Jeg fik selvfølgelig lige allergi, lige inden jeg skulle til at starte videoen. Mega irriterende. Som I nok har bemærket, så er det ikke længere Morten, der redigerer mine videoer, men det er Moody. Ja, det er simpelthen Moody, der er begyndt at redigere mine videoer. Jeg ved ikke, om man sådan nogenlunde har bemærket det, fordi at mine videoer de begynder at blive lidt mere anderledes, fordi at det nu er Moody, der redigerer dem, så det er ikke helt samme redigering og ikke helt samme måder at lave effekter og sådan noget på. Og grunden til det, det er egentlig, at Morten han er mega travlt på tiden. Han kan knap nok redigere sine egne videoer, så derfor så ville det være rigtig hårdt for ham også at skulle redigere mine videoer. Morten han er en rigtig travl mand, det skal man ikke tro, men det er han faktisk. Han er jo selvstændig YouTuber, og han laver videoer, men han redigerer også. Og så er han med i nogle programmer, og han er hele tiden i gang. Han skal hele tiden et eller andet. Og Moody, hun går egentlig bare hjemme og hygger sig med det. Hun kan gøre til længere tid om det end Morten. Morten, han vil godt have en video færdig på en dag, som cirka i hvert fald. Så derfor så valgte Moody og Morten, at de lige skulle bytte. Og så redigerer mor mine videoer nu. Så hvis der er, der lige kommer nogle andre effekter ind, hvis jeg siger, at min mor, det må du ikke lige tage med eller andet, så er det altså fordi, at det er min mor, der redigerer mine videoer nu. Okay, så nu kommer der en anden ting, og det er, som jeg nok har bemærket, så har jeg fået min TikTok-profil tilbage. Ja, det har jeg simpelthen. Det er sådan, at jeg hele tiden bliver bandet, og jeg har det meget svært ved at sige det her, fordi at jeg ved, at når jeg så siger, ja, nu har jeg lige fået min TikTok-profil tilbage, så bliver jeg sikkert bandet igen. Men ja, jeg har simpelthen fået min TikTok-profil tilbage, og jeg prøver at uploade så mange videoer på TikTok, som jeg overhovedet kan, og det har jeg også gjort. Men efter jeg er blevet bandet så mange gange, så har jeg bare mistet følgere. Nu er jeg godt nok kommet op på 20.000 følgere på TikTok, og det er jeg så mega taknemmelig for, så tusind tak for det. Men hov. Så det har taget mig rigtig, rigtig, rigtig mange forsøg at få den frem og tilbage og frem og tilbage. Så der var virkelig svært for mig at nå der, hvor jeg er nu, og faktisk kunne have min TikTok-profil i over en måned nu. Så derfor så synes jeg også, at I godt lige kunne gå ind og supporte min TikTok-profil lidt, fordi at jeg har virkelig bøvlet meget med den TikTok-profil, og jeg har virkelig gjort alt for, at jeg kunne få den tilbage. Så jeg hedder Nymonster Official. Hop lige ind og følg og like, det vil gøre mig rigtig glad. Det er altså ikke, fordi jeg begynder at grave nu. Jeg har bare mega meget allergi, og det er mega irriterende, for det kommer lige ind, jeg skal til at filme selvfølgelig. Okay, så nu går vi lige lidt væk fra det her seriøse noget, og det skal ikke være mening, at det her det skal blive en mega seriøs video, men som jeg har bemærket, så er jeg vokset. Ja, jeg er simpelthen vokset. Jeg er vokset 1 cm. Eller hvad siger man? Jeg er vokset i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad man siger. Jeg er ikke så god til matematik. Og det er jeg simpelthen i løbet af 2020. Nej. Og jeg er simpelthen vokset i løbet af 2023 og 2022, da vi startede i 2022, der var jeg 1,56. Og nu, hvor at vi går ud af 2022, så er jeg 1,57! Woo! Og nu er vi altså i 2023, og jeg er 1,57 nu, så lad os se, hvad jeg er nu. Vi går ud af 2023. Det bliver spændende. Det var bare lige sådan en sjov bemærkning, synes jeg lige, at I skulle vide, for det var det mega relevant. Så har jeg den sidste punkt her, og det er, som jeg har bemærket, så har jeg fået en mega god ny veninde i løbet af 2022. I løbet af ny skolestart, i løbet af ny klasse, i løbet af alt egentlig, og hun hedder Freja. I har nok set hende et par gange på Instagram, på TikTok meget, og også lidt på YouTube faktisk. Og Freja, hun er blevet min bedste veninde i løbet af meget kort tid. Og det er vildt, hvor tæt man kan blive på så kort tid. Og ja, vi sover sammen mega tit, og der var en periode, hvor vi sover sammen hver dag. Men der kunne man godt lige se, okay, det bliver måske lige lidt for voldsomt. Men Freja, hun bor mega tæt på vores skole, så derfor så er det mega nemt bare lige at gå hjem til hende efter skole. Og vi hygger os ud i byen, og ja, snakker sammen, og har det mega fedt sammen. Så ja, det synes jeg også bare lige var vigtigt at få med. Det her, det var ikke den længste video nogensinde, men det var heller ikke meningen, at det skulle blive en mega lang video. Jeg tænkte bare lige, at jeg godt kunne lave den, fordi at ja,
Det kunne jeg da godt lide. Efter det her skal jeg faktisk direkte i gang med en anden video, hvor jeg forklarer om noget andet. Så det er lige to snakkevideoer, jeg kommer til at lave i dag. Så det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, at I også har bemærket nogle af de her ting, som jeg har taget med. Så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi at I så med i den her video. Det er jeg mega glad for. Og så ses vi bare i næste video eller vlog. Hvad det nu ender med. Hej hej!